Ja, jeg vil lige prøve at give et eksempel på, hvordan man kan løse opgave 7, side 18 i fællesbogen. Vi skal starte med at lave en hyppighedstabel, hvor vi så skal skrive observation. Observation i første kolonne herovre, og så i næste kolonne skal der stå hyppighed. Og i den sidste skal der stå 5-taller i alt. 5-taller i alt. Så kan man godt se, at den her kan ikke helt stå der. Så kan man vælge at gå herop på, så kan man dobbeltklikke heroppe i. Så laver lige cellen så bredt, så det passer med det, der er herinde. Observationerne, det var 0, 1 og så videre. Så i stedet for at skrive alle tallene, så kan man vælge at markere dem her. Så tage fat i det lille sorte hjørne hernede, så kan man trække ned indtil der bliver fyldt op med 5-taller. Det betyder ikke så meget tal. Når ikke er så mange tal, der skal trækkes, men var det nu flere, så var det faktisk meget smart. Så skal vi have et felt nederst med i alt. Og så har vi nogle data, der skal tastes ind. Det er 119 for den første, 67 for den næste, 11, 2, 0 og 1. Så skal vi have regnet ud her, jamen, hvor mange observationer har vi faktisk i alt. Så det vil sige, at vi skal have lagt alle de her tal sammen. Og der findes der en ret smart funktion i den her, nemlig sumtegnet heroppe, som findes oppe i bjælken. Og hvis man klikker på den, så spørger den automatisk, om man ikke vil lægge alle de tal, der står ovenover sammen. Og det vil vi gerne, men så trykker vi på Enter. Og så regner den det ud, at de her tal lagt sammen, det giver 200. Så vil vi også gerne finde ud af, hvor mange 5-taller der egentlig talt op. Og der er det jo, at vi skal tage antallet af observationer og gange det med hyppigheden. Eller observationsnummeret og gange det med hyppigheden. Og det gør man ved at trykke på lige med. Når man trykker lige med, så betyder det, at vi vil have den til at regne. Så bliver den faktisk lidt ligesom en lommeregner. Det vi vil have den til, det er, at den skal tage det tal, der står herover, og det klikker man bare på det. Og det skal den gange med det tal, der står herover, og gange her i kalk, det er sådan en stjerne. Så kan man trykke på her, og så på hyppighed der. Så har vi fået den til nu at tage 0 og gange 119. Det vil vi gerne have til at gøre hele vejen ned. I stedet for at taste ind for alle cellerne ned, så kan man vælge at klikke på den sorte herover igen. Så kopierer den det, der stod ovenover herned til. Bortset fra den, i det vi har kopieret den, så har den faktisk ændret det til at blive ved med at tage de to tal, der står til venstre for her, og gange det sammen. De her tal vil vi også gerne have lagt sammen, så vi ved, hvor mange 5-taller der er i alt. Og der var det jo, at vi bare kunne trykke på sum, for den derom her. Men man kunne også netop skrive sum her, lige sum, parentes, og så kan man gå ned og markere dem tal, man vil have lagt sammen. Parentes slut, og så gør den det. Så det vil altså sige, at vi har i alt 200 observationer, og der er 105-taller i alt. Så vil jeg spørge om, hvad gennemsnittet er. Men i stedet for at bruge gennemsnit, så kan jeg godt tænke mig, at bruge begrebet middeltal. Middeltallet, det skal man jo finde ved at sige, jamen, middeltallet, det finder man jo at se på hjemmesiden. Hvor mange 5-taller er der i alt? Der er jo 100, og de er fordelt på 200 biler. Altså må det jo være, så regner det igen, lige med de 105-taller divideret med, og når vi dividerer i kalk, så er det den der skråstreg der, som der er over 7-tallet, divideret med 200. Så det vil sige, at middeltallet, det er 0,5. Så blev der også spurgt om man skulle vise det som et søjlediagram. Og man skal til at lave diagrammer her i kalk, det er forholdsvis nemt. Så markerer man de data, man vil have med i sit diagram. Klikker på diagram her, og så kommer den op. Allerede nu med et forslag til, hvordan det skal se ud. Det er bare at kigge på første omgang. Jamen, er det den diagramtype, vi har? Det er søjler, det er rigtigt. Så kan man klikke på den op her. Så kan man klikke på næste. Så bliver der spurgt om dataområdet. Er det ark 2 for derfra til? Ja, det er rigtigt. Dataserien, det skal være i kolonne. Men så første kolonne, det vil sige vores observation herovre, det er vores etiketter. Det er så det, der, som vi vil have som etikette, eller som navn for hyppigheden. Så den skal lige klinges af hernede i første kolonne, det er etiketten. Så den næste, så
Så kan vi lige tjekke, at det nu også rigtigt, at man kan sætte flere data ind i diagrammet, som det giver vi ikke. Vi klikker på næste, så skal vi have diagramelementer. Så kan vi jo kalde den noget her, vi kan kalde den nummerplader. Nummerplader. Og så kan man så sige x-aksen, altså den vandrette akse, det er antallet femtaller. Femtaller, og opad, jamen det er antallet. Vi har opad, altså hyppigheden opad. Og så er det bare at trykke på udfør. Så har vi fået lavet et... det var ikke det, den skulle hive i. Men der må på kanten her. Så har jeg fået lavet et flot diagram her. Jeg kan jo så lave lidt større. Sådan der. Yes, så står der så nede i opgave D, at man skal vise den som et cirkeldiagram. Og det er faktisk også forholdsvis nemt at lave det om. Det man gør, det er, at man dobbeltklikker bare på diagrammet herovre i. Så kommer der et ikon heroppe frem, hvor der står diagramtype på. Klikker man på, og så siger der, at det vil godt have et cirkeldiagram i stedet for. Så har jeg faktisk fået lavet et cirkeldiagram, så kan man vælge at få lavet det i 3D, hvis man gerne vil det, for at se lidt mere fancy ud. Så nemt er det. Det var faktisk opgaven, I skulle løse her. Held og lykke med det.